Montagevejledning for sikkerhedsafbryderliste SLD 000 og SLD 00. Start med at vende drejemøtrikkerne på bagsiden af sikkerhedsafbryderlisten, så de ligger vandret. Vrid frontafdækningen let for at løsne den. Tag afdækningen af. Monter sikkerhedsafbryderlisten på faseskinnerne. Sikkerhedsafbryderlisten er korrekt monteret, når rillen i skruen er parallel med indikatoren på den indvendige side af listen. Tilspænd sikkerhedslisten på skinnerne med moment 15 Nm. Start med L2, derefter L1 og til sidst L3. Nulklemmen monteres på skinnen. Næste trin er mærkning på lederne for længde og afisolering. Til denne afmærkning anvendes indikatorerne på de gule afdækninger for klemmerne. Øverste markering angiver, hvor lederen skal klippes. Nederste markering angiver, hvor stor en del af lederen, som skal afisoleres. Lav markeringer på alle fire ledere. Klip lederne til efter den øverste markering og afisoler efterfølgende den nederste markering. Fjern nulklemmen fra skabet. Sæt klemmerne på lederne og derefter på skinnen. Spænd klemmen fast. Tilspænd klemmerne på skinne med moment 20 Nm. Klemmen spændes efterfølgende fast på lederen. Tilspænd klemmen på leder med moment 20 Nm. Løft de gule afdækninger til klemmerne på sikkerhedslisten. Løft dem helt op, så der er bedst mulig adgang til klemmen. Lederen til den nederste faseskin L3 føres i klemmen i sikkerhedslisten. Løft klemmen op af fanen. Læg lederen ind på fanen og lad klemmen glide ned over lederen og spænd kablet fast. Spænd klemmen på lederen med moment afhængig af kablets størrelse. Kabel 1,5-35 kvadrat, 15 Nm. Kabel 50-95 kvadrat, 20 Nm. Gentag samme procedure for L2 og L1. Luk den sidste afdækning ned over klemmen og lås afdækningerne fast ved at dreje den sorte plastikskrue til lodret position. Sæt frontafdækningen på. Ved senere kontrol benyttes inspektionshullerne i afdækningen til kontrolmåling.